Så må man sige til folk, nej, nu skal I sidde i højre side. Så må vi have så de kan trække frem og tilbage. Du ser stærk ud, du kan godt lige klare det nok. Så kan jeg så. Ja, den kan vende alle sider og løfte dig. Den er kun en dårlig tid. Det er kun din mor, der er stærkest. Vi alle sammen skår en modsat side, fordi vi hellere er med. Ja, den er faktisk bygget til 60 km/t, den går her. Så skal man jo bare lige, det kan være, at vi lige skal gennemgå den lidt ind. Der er noget med et par læskebolde lige der omkring, der ikke har det rigtig godt. Ja. Det er super kanonbord, der må sige det. Kunne vi ikke lige... Det er faktisk lidt... Man ikke lige have en smuttur hernede af. Man ikke lige have en smuttur hernede af. Vi kan også noget, der kan støge det her til næsten, så noget andet være. Ja, så kan vi sgu da køre til Snale. Ja, det var da egentlig en god idé. Bare tag næsten, og den Det er jo taget med i betragtningerne i år. Så... Ja, de snakker jo om dengang med stilsmiljøet, de her baner, kørte det jo ud, ikke? Der kan altså ikke nytte noget af de... Okay, hans ostemad. Ja. Det er bare lige, du bruger ostemad. Du kunne da få din egen. Ostemadstyv. Skal jeg tage den der nøgle med det samme? Du må holde sig til, jo. Disse krisetider herovre. Det er spændende ude også, ja. Hvor skal vi blive på? Altså vender toget eller på andet den anden? Vi vender lige toget her. Ja, vi er lige en rej, skal vi lige rundt til den. Jamen, jeg kan da huske, at det var kørte med det samme lokomotiv dengang. Ja, det var også noget. Der kørte, der ventede vi. Ja. Men vi venter ikke rigtigt. Vi Ja, men altså. skal bare op. Nu er der noget andet med den her. Ja. Det er ikke et damplokomotiv. Det gør tingene meget lettere. Ja. Men selvfølgelig. Men husk, alle blev sat af på stationen imens. Så kørte toget. Der er også nogle andre forskelle. Nu kørte vi også helt til næste. Ja, det var sådan. Kasper, ti stille. Det var fandme nogle dejlige dage. Ja. Godt nok nogle hårde nogle lange nogen. Men det var da en fornøjelse. Ja. Jeg husker bare, det var varmt. Ja, og jeg blev varmere ved det. Altså, nej, om det. Så det gjorde ikke nemmere, hvis det var varmt nok ude for os. Nej, det er ikke sådan. Ja, hvor Hvad mange siger gange de så til, at der bor i stationsbygningen til tog?
Jamen, de har jo ikke oplevet det mere end de her få gange. Nej, det er jo begrænset. Det kan jo ikke Jamen, altså, nu er det første derhenne, det er jo parkrum, det er jo... Ja. Hvordan det er. Ja, der er så flere, det er jo bare noget, jeg ved sgu ikke af de skole. Det er jo nok. Det lyder da utroligt spændende, hvis Skjold han vil bruge toget her i forbindelse med forestillingen. Ja, det kunne da være. Hvad for noget? Det var som Kaspen Skjold. Ja. Ham der var her jo. Ja. Jeg bruge det i forbindelse med forestillingen. Så det er det, han snakker om. Det kunne sgu da være sket. Nå. Ja. Det kunne blive op. Hvor skulle det så foregå med? Forestil dig, hvis der kan blive de der 10.000 måske. Og det er det nok ikke, men hvis man bare regner med det tal, der var sidste år til musical. Nå, ja, ja. Og så skal med toget her også. Det tror ikke mig, hvis hele lortet det er nedlagt og pillet op. Ja, men han har også nogle drenge. Træk på.